Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Jailbreak, som I kan se. Og det er episode 4, tror jeg. Og vi har Lukas med. Det er. Og jeg tror også, han har startet sin YouTube-kanal nu. Ja. Og i dag, så skal vi. Ja, I kan nok gætte det. Sig det bare lige hurtigt. Rød bank, rød butikker. Fordi Lukas han har også købt det der, så hans bag er større, hvor han kan få penge. Ja. Og han er så dårlig til at køre, så han rører hele tiden tilbage. Men jeg er professionel. Så okay! Hvad sker der? Han er en fidget spinner! Han er en fidget spinner! Hvad sker? Hvad sker der? Okay. Derude. Skriv lige, om I har oplevet fidget spinner bil før. Fordi det har jeg så ikke lige. Men lad os se, om vi kan få nakket det der politi. Bare det ikke er politi. Nå, så kan du bare køre. Ej, kan ham det bare ikke lige. Ej, jeg mener seriøst, han skal skrive. Okay, jeg har en god idé. Hvis han ikke gider at gå væk, så kører vi bare tilbage til politistationen. Jeg har en bedre idé. Vi tager bare broen. Okay, men som I kan se, har jeg masser af penge. Jeg bliver ved med at bare køre væk og alt muligt. Wow. Jeg er i hvert fald noget i søen. Nå, okay. Men altså, jeg har masser af penge nu. Jeg har næsten 50.000. Nogle af mine venner har hjulpet mig, og jeg har røvet banke. Og lad os se. Inde i donutbutikken, så kan I se, der er sådan en lille camper måske. Så vi kan bare lige kigge igennem vinduet her. Så kan vi, og så kan vi sige. Nej, jeg kigger bare lige, om der er politi. Men altså. Der er Lukas. Jeg tjekker lige, om der er politi, nemlig. Og som I kan se, har jeg også fået en ny hat, og jeg tager mit skæg af, og det. Den her hat, den koster kun 10 Robux deromkring. Og ja, yeah. Jeg kan godt lide en sådan julehat. Okay. Vi skal bare lige hen og. Vi skal bare lige hen. Og. Ja, og så skal vi også bare lige have Lukas Tesla. Men jeg tror, at jeg sparer op til Lamborghini. Og hvis I ikke vidste, hvad jeg har spillet, så gå ind og klik på min YouTube-kanal gennem panda.dk. Det ved jeg godt. Og så skal I bare se Bloxburg. Det har jeg spillet. Virtual Simulator har jeg spillet. Og Jailbreak har jeg spillet, tror jeg. Har jeg spillet mere egentlig? Det kan jeg ikke huske. Var det ikke et eller andet med. Det var i hvert fald en virkelig simulator. Det var det, jeg. Ja, det har jeg lige sagt. Jeg kan ikke lige huske. Måske har jeg kun lavet det. Nej, jeg har aldrig lavet noget også. Ui. Jeg har da lavet noget andet, tror jeg. Jeg kan lige gå ind og kigge. Ui. Ui. Jeg er ikke så god til at køre, men lad os se, om der gemmer sig noget politi her. Og prøv at se, hvor sjul det bliver sort nu, ikke? Og så når vi kører, så kommer vi bare sådan sort der. Lad os se, når juvelbutikken åbner. Oh, perfekt! Smuk. Nej, den er ikke åben endnu. Snart, det ved jeg ikke. Men lad os gå ind. Så kigger vi lige, hvad jeg har spillet. Nå ja, det er Restaurant Tycoon. Ja, Restaurant Tycoon. Og der kommer ikke virkelig simulator videoer mere, tror jeg i hvert fald. Om nu tiden her, i hvert fald. Så
kommer der ikke sådan virkelig, men jeg tror, der kommer masser af jailbreak-videoer. Masser. Og undskyld, der ikke kommer en video i morgen. Der kommer ikke videoer ud om onsdagen, tror jeg. Måske om nogle gange om onsdagerne, så lægger jeg en video ud. Det er fordi, jeg går jo til den der sport, der hedder karat. Så ja, så jeg ved ikke lige, om jeg vil sådan lave en video om onsdagen, men der kommer i hvert fald en video om mandag, tirsdag, torsdag, fredag, måske lørdag og søndag. Det, den her weekend, hvis jeg altså ikke skal noget, så tror jeg godt, der kan komme en video lørdag og søndag. Og jeg tror, det er 2 jailbreak videoer. Jeg kan lige holde øje, hvis der kommer nogle politier. Jo. Og hvis I gerne vil gå ind og tjekke Lukas' video ud, så skal I bare skrive hans YouTube-kanal, og han kan lige sige, hvad han hedder. Det kan jeg ikke huske. Så hvis I gerne vil vide, hvad hans YouTube-kanal hedder, så kan han ikke huske det. Så jeg ved det ikke. Ja, jeg kan jo heller ikke finde din YouTube-kanal, vel? Ja, okay. Men hvis I godt kan lide at se jailbreak, så skal I bare like mine videoer. Fordi jeg har set, at I har liket masser af mine videoer. Og 9 abonnenter. Subscribers. Ja. Jeg glæder mig sindssygt meget til 10 abonnenter. Så kommer der i hvert fald, så tror jeg en lørdag, så tror jeg laver en jailbreak video, en restaurant tycoon video og en Bloxburg video. Så jeg laver 3 videoer på en lørdag. Og ja, det er sådan en special, fordi jeg streamer ikke sådan om tiden lige nu i hvert fald. Måske med 25. Hvor? Jeg må ikke slå. Nej, nej, min. Donabin. Det er min. Rolig. Ja, den er også lukket. Nej, han har en donut. Det har jeg ikke. Åh. Oh. Ah. Ah. Jeg håber, at han når at smadre nogen, fordi ja, Lukas, han har, han får i, han kan jo tage 5.000 DR'en. Ja, han kan jo, du kan jo tage 5.000 DR'en, ikke? Er det 5.000? Er det ikke 6.000? Nej, 5.000 tager du, og så får du 6.000, når du kommer ud hen til stedet, ikke hvad? Og jeg kan kun få 2.000. Der er 5 steder, og I skal jo tage 4 steder fra. Ja. Ui, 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 ui. Er I klar? Vi har vores julehat på, eller hvad det hedder. Hvis det ikke er en julehat, så skriv ned i kommentaren, hvad det hedder. Den her hat. Og så danser vi lige rundt om juletræet. Tralala, tralala, lalala. Står bare og spiser donut der. Alle sammen. Spis donut. Wow. Nej, min. hvad laver ham der? Jeg tror lige, at jeg prøver at se, om man kan komme ind. Okay, det må jeg undskylde. Det var bare lige mit... Det var bare lige mit... Der er der oven herhenne! Nej, der var også en anden, der kom ind. Jeg kan dræbe ham! Jeg kan dræbe ham! Jeg kan dræbe ham! Men I må undskylde dig. Ui! I må undskylde, hvis jeg var lidt movie der og dræbte en, men... Ah, han må ikke få sin penge. Måske bliver han lidt sur nu. Det ved jeg ikke. Patrick, når du kommer ovenpå, så åbner den i midten. Ja, så åbner jeg den i midten. Så kan det være, jeg kan nå at løbe ind, og så kan jeg få nogle ekstra. Ja. Men I må undskylde, der er en, der ringede. Det var bare lige en af mine venner. Jeg tænkte sådan, det var dit vækkeur eller sådan noget. Nej, jeg er ikke vækkeur. Nå, men lad os se sådan der. Så kan vi se dem. Og det kunne jeg spørge bare ikke lige så godt. Sådan der. Sådan der. Okay, og han sagde en midterste. Det er lige til, når du kommer op. Ja, jeg kommer op nu.
3, 2, 1. Yes. Nej, jeg blev smidt ud. Nej. Ja, hvis du var hen hos mig. Altså, hvis du var hen hos... Har du keycard? Keycard? Ja. Nej, ikke. Der er jeg heller ikke. Så kan vi jo heller ikke røve banken. Mit penge. Kan jeg ikke bare lige få min penge? Sådan der. 51.000. Yes. Men vi er masser af penge værd. Og... ja. Lad os se, hvor vi skal hen. Lad os se. Nå ja. Banken? Nå nej, vi har keycard. Vi har ikke noget keycard. Jeg er rimelig glemsom. Jeg har en idé. Det må I virkelig... undskyld alle sammen. Det må I virkelig undskyld. En af mine venner ringer. Og det må I rimelig, virkelig undskyld. Hvis det ødelægger hele min video, så spol væk fra det, hvis det ødelægger jeres ører fuldstændig. Han skriver også lige en besked til mig. Det er ikke godt, det her, når han lige skriver en besked til mig. Okay. Okay, så drejer vi. Det er irriterende det her. To sek, så skal jeg bare lige have min telefon der. Og min telefon dernede i. Så er alt klaret. Så kan man ikke høre noget. Okay. Det er lidt rip, det her. Hvis han ringer en gang til, så skal vi alle sammen bare ignorere det. Bortset. Han dropper ikke noget keycard. Rip. Nej, men det er... Nej, jeg må ikke være en fidget spinner. Ui, jeg er inde i banken. Ja. Hvordan kom du ind? Ja, der var en eller anden, der åbnede. Nej, kan det ikke åbne? Jo, der. Yes. Det ved jeg ikke. Jeg håber, der er en eller anden, der har keycard. Lad os se, om jeg kan få nogle masser af penge. Masser af penge, okay. Jeg er allerede færdig, men jeg står lige her i team. Please se, at der er en eller anden, der står og åbner. Yes! Ej, hvor han så mange tak, men han havde også et keycard, ham der, så. To sek. Han skriver lige til mig, det må jeg undskyld. Det er sådan vanlig. Jeg må virkelig undskyld, hvis det her ødelægger hele min video. Bare giv den et like. Ignorer alt. Bare ignorer alt. Det der. Kan du ikke komme ud? Nej, jeg kan ikke komme ud. Rip penge, siger jeg. Synes du, det er ikke en lampe, der går? Jeg har ikke noget keycard. Nej, rip. Nej, min jul, min donut jul, de var så søde. Nej, hvordan kunne det ske? Nå, det kommer de tilbage. Han ringer helt tiden. Hele tiden. Nå, han fik det ikke penge. Men lad os se. Det her, det blev bare lige sådan en lille røvervideo. Og... nej, det gjorde jeg ikke. Gjorde det ikke? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg er ikke engang ude i. Ja, han gjorde det hos mig. Men altså, hvis I kunne lide videoen, så smid et like. Og subscribe også.
Og hvis I altså ikke... Og hvis I ikke kunne lide videoen på grund af dig, der var ringet, så skal I bare give den et like alligevel. Jeg skal nok få styr på det der ringe, halløjse, imens jeg laver en video. Det skal i hvert fald ikke ske igen. Og hvis det gør, så begynder jeg at græde i den i. Fordi YouTube-videoen, den skal være så god, så I kan lide den. Fordi jeg skal ikke lave dårlige videoer, altså. Bortset fra min første video. De der Javelin-ting, respawner de nogle gange? Hvad? De der Javelin-ting derinde, respawner de sådan, så man kan ødelægge dem en gang til, eller hvad? Hvad mener du? Ja, respawner de. Hvad for nogen? De tilbage. Hvad for nogen? Dem der Javelin-ting. Ja, de kommer tilbage, når man har smadret dem. Så kommer de tilbage igen. Hvornår? Hvor langt tager det? Cirka 30 sekunder, måske 20 sekunder. Kan jeg ikke huske. Men ja, jeg tror, det er alt for min video, så vi ses. Smid et like, skriv et kommentar, hvad vi skal spille i morgen. Eller jeg ved ikke, om der kommer en jailbreak video eller en restaurant, så jeg kunne, eller jeg ved det ikke. Skriv ned i kommentaren, hvis I har lyst. Der er ikke sådan nogen, der har skrevet ned i kommentaren, men gør det, fordi så ved jeg, hvad vi skal spille i næste episode. Eller ikke episode, men video. Og så subscribe. Giv et like. Bare tryk på den. Klik på den så hårdt. Så helt. Ja, ødelæg det hele. Men bare. Altså, I skal lade være med at ødelægge det hele. Bare noget for sjovt. Men giv et like. Subscribe. Skriv noget i kommentaren, hvis vi skal spille næste episode. Så ja. Vi ses. Det bliver en 17 minutters video, så ja, hej hej, og den kommer ud i morgen. Ses.